Goddag og velkommen. I dag vil vi gerne fortælle lidt om drivhuseffekten og is smelter på polerne. Mit navn er Kjeld. Og mit navn er Jørgen, og det her er Klima News! Solen er vores kilde til energi. Den giver varme til hele solsystemet. Når en solstråle rammer jorden, bliver strålens energi til varme. Varmen stråler ud fra jordens overflade, ud i atmosfæren, hvor den møder blandt andet vanddamp og CO2. Det er drivhusgasser. De kan optage varme og igen sende varmestråler ud. På den måde bliver noget varme sendt tilbage til jorden, mens resten forsvinder ud i rummet. Det kaldes drivhuseffekten. Drivhuseffekten gør, at vi har et behageligt klima. Men har det noget at gøre med, at isen smelter? På en måde. Nu skal jeg forklare dig det. Hvis vi ikke havde drivhusgasser som CO2 i atmosfæren, ville al varme forsvinde ud i rummet og forvandle jorden til en stor snebold. Det skete for 250 millioner år siden, hvor næsten alt liv på jorden uddøde. Men når der kommer flere drivhusgasser i atmosfæren, fordi vi udleder en masse CO2, så slipper der mindre varme igennem atmosfæren, og der bliver varmere på hele jorden. For meget varme betyder, at ørkenområder breder sig, isen smelter, og nogle steder bliver der for varmt for mennesker. The ice is melting at the poles. The poles, the poles, ice is melting the poles, the poles, the poles, ice is melting the poles. This is serious. Nå, nu forstår jeg det. Vi ses. Tak for i dag. Fuck, man! Velkommen. I dag vil vi gerne fortælle om drivhus. Jeg glemte lige, det hedder drivhuskraften eller effekten. Okay, nu kan jeg have det. Vel. Og mit navn er... Jeg gør det sådan, okay. Jeg gjorde lige for godt næsten. Mit navn er Kjeld. Så flækker I sig for helvede. Snakker jeg for hurtigt? Goddag, i dag vil jeg gerne fortælle lidt om drivhuseffekten og is smelter på polerne. Mit navn er Kjeld og Signe Falk, mand. Hvad sker der? Ja, godt nu. Hej Signe. Goddag og velkommen. I dag vil vi godt fortælle lidt om drivhuseffekten. Og så... jeg kan ikke finde noget af det her, mand. Klimaforandring!